AGCO har renoveret dele til Fendt-maskiner i over 60 år. Reman tilbyder en hurtig, risikofri, rentabel løsning, der svarer til udskiftning med en ny. Samme kvalitet, samme ydelse, samme specifikation og samme garanti som nye, men typisk 30% billigere. AGCO Reman er en højteknologisk løsning, der dækker et bredt udvalg af centrale dele til din Fendt-traktor. Motorer, transmissioner, brændstofindsprøjtningsudstyr, turboer, elektronik, koblinger, roterende elektriske komponenter, køleelementer og hydrauliske dele. Når CVT-indsatsen er slidt op, skal den hurtigst muligt udskiftes. AGCO Reman tilbyder pålidelige og effektive løsninger til at få din maskine tilbage i drift så hurtigt som muligt. Indsatsen kan ganske enkelt blive udskiftet hos din forhandler med en renoveret CVT-indsats, der er testet, kalibreret og garanteret fungerer med det samme. Du kan vende tilbage til arbejde med det samme og være helt rolig, fordi du har fuld garanti på alle AGCO Reman-dele. Alle AGCO Reman-fabrikker følger de samme strenge procedurer. Når det gælder Fendt CVT-indsatser, sendes den brugte hoveddel til vores Reman specialfabrik i Marktoberdorf, der er bygget udelukkende med henblik på renoveringer. Renovering er meget mere end en reparation. Det er en systematisk proces til genopbygning af CVT-indsatsen til en standard, der er som ny og i henhold til producentens specifikationer. Først skilles indsatsen ad. Sliddele såsom pakninger og lejer kasseres og erstattes af nye. Så rengøres hver enkelt del grundigt ved hjælp af særlige effektive rengøringsprocesser. Derefter måles hver enkelt del nøje i henhold til Fendt Engineering specifikationer for at kontrollere, om den stadig er inden for tolerance. Dele, der er uden for tolerance, udskiftes med nye. Dette gentages for hver enkelt del i CVT-indsatsen. Der gås ikke på kompromis nogen som helst steder. Når alle komponenter er kontrolleret og godkendte, lægges de til side og er klar til selve renoveringsprocessen. Derefter udvælger kyndige Fendt-eksperter de nødvendige dele og begynder at renovere CVT-indsatsen. I alle processens trin sørger vi for, at Fendts fabriksspecifikationer overholdes. Der kræves specialværktøj til at installere og kalibrere højtrykspakningerne. Det er helt afgørende, at disse pakninger passer præcist for at sikre en lang levetid. Hver AGCO Reman CVT er renoveret af en dedikeret tekniker for at sikre konsistens, pålidelighed og kvalitet. Hver enhed gennemgår en streng testcyklus på den specialdesignede testbænk. Ingen andre kan tilbyde sikkerhed og kvalitetskontrol på dette niveau. Alle testresultater registreres med henblik på kvalitetskontrolprocedurer, og kun når en tekniker er 100% sikker på, at delen lever op til de strenge ydelsesstandarder, pakkes CVT-indsatsen ned i stålbeskyttede kasser, fremstillet til formålet, hvorefter de er klar til at blive transporteret. AGCO renoverer ikke kun CVT-indsatser, men motorer, brændstofindsprøjtningspumper, turboer, elektronik, hydraulik, roterende elektriske komponenter, vandpumper og topstykker. Slutresultatet er en renoveret enhed, der er så god som ny, så du kan spare tid og penge, samt passe på miljøet med AGCO Reman.